Her ser du et par sværner, der hygger sig i Grustens Slotsø. Jøn. Her ses et par ænder, der svømmer rundt i Slotsøen. Her ses Slotsøen med den idylliske og historiske Grustenskov i baggrunden. Her kigges der over mod Grustenskole. Her kigges det over mod Grusten by og de gamle huse, der ligger helt ned til søen. Her kigges det over mod Grusten by med husene, der ligger helt ned til Slotsøen. Her ses den lille plads i Grustens skov, som også på kortet bliver kaldt festpladsen, med den lille bænk. Her ses på Tongbroen, hvor det er en lille bænk, hvor man kan sidde og iagttage fuglelivet på Slotsøen i Grusten. Her ses en kilde, hvor vandet kommer op af jorden i skovbunden. Her ses en kilde. Denne kilde bliver kaldt Storkilde og var den eneste mulighed for at få vand i øhuset i gamle dage, før der blev lagt vand ind. Thank you.
Her er det udsigt til Botongbroen over fra den anden side ved Slotsøen. Træerne vokser helt ud i søen. Her ses den smukke, stråtagte hus, som kaldes Øhuset, fordi det er en lille vandrende rundt om huset, som så gør, at huset ligger på en lille ø. Her ses det smukke Gråsten Slot lige ud til Slotsøen. Her ses toppede blishøns, som boltrer sig i Slotsøen. Udsigten over til Portongbroen igen fra bysiden ved Slotsøen. Her ses det smukke Øhus igen over fra bysiden af Slotsøen. Vi er nu kommet til Karlsø Bils plads i byen Gråsten og står nede ved Slotsøen og kigger over til den store hajerkoloni. Vi kan lige skimte en enkelt hajer oppe i træet. Her ses den enkelt hajer, der sidder på et ben oppe i træet. Her ses Øhuset og Betonbroen inde fra Karlsø Bils plads ved Slotsøen.